Den her lille film skal handle om vores skolehjem på EUC Nord. Det er sådan, at hvis du har mere end 5 kvarters transporttid fra du forlader dit hjem og til du står på skolen, ja, så er du berettiget til at bo på vores skolehjem her på EUC Nord. Vi har et rigtig godt skolehjem, som vi er stolte af, og jeg vil gerne fortælle dig lidt mere om, hvordan det fungerer, når man bor på et skolehjem. Du skal blandt andet møde Erik, som er daglig leder af skolehjemmet her, og fortæller dig sådan noget mere praktisk omkring det at være på skolehjemmet, hvordan man bliver tilmeldt osv. Og så skal du møde Niklas, som bor her på skolehjemmet, har gjort det i et stykke tid, og som er meget glad for det. Velkommen til. Vi har mere end 50 værelser her på vores skolehjem, og det vil sige, at man har faktisk en ret god chance for at komme i betragtning til at bo her på skolehjemmet, hvis man altså har mere end 50 kvarters transporttid til skole. Og jeg vil nu prøve at vise jer et af værelserne her på skolehjemmet, bare lige en meget hurtig rundtur, så I lige får en fornemmelse for, hvor meget plads man har at gøre med. Jamen, skolehjemmet her i Hjørring, vi har omkring ca. 60 elever boende heroppe, og det er primært elever på erhvervsuddannelserne, som frekventerer os. Vi har dem fra handelsskolen, vi har dem fra social- og sundhedsuddannelserne, og vi har dem her fra vores egen afdeling inden for de tekniske områder. De kommer grove træk fra det meste af Nordjylland, og en enkelt kommer også inden for nogle af uddannelserne fra andre dele af landet. De bor her på fuld kost og logi, og det vil sige, at fra man stempler ind søndag aften til man tager hjem på weekend om fredagen, så er man på fuld forplejning heroppe. Vi forsøger at lave et skolehjem, hvor vi har kostskolelignende, det vil sige, vi ligner lidt efterskolerne. Vi forsøger at lave nogle aktiviteter med de unge mennesker. Vi har personale, som er på skolehjemmet her om aftenen og om natten. Der er faktisk sovende vagter herovre. Og det er egentlig det, mere eller mindre, det går ud på. Vores opgave er at understøtte de unge mennesker i at blive fastholdt i den uddannelse, de er gået i gang med. Vi hjælper dem også med lektielæsning om aftenen og, som tidligere nævnt, med aktiviteter. Alt fra sport til ture ud i et nordjysk har. Hvor mange bor der på skolehjemmet? Omkring 60 elever vil der sådan cirka være, når vi starter, og i løbet af året er vi nogle gange nede på omkring 50. Hvad koster det at bo på skolehjem? Det er gratis at bo på skolehjem, hvis man er under 18 år og ikke har en uddannelsesaftale. Er man over 18 år eller har man en uddannelsesaftale, så koster det 508,25 kr. Per uge. Det er ministeriet, der har regnet den sats ud. Kunne du give sådan lige et par eksempler på, hvad man laver på skolehjemmet efter fyraften? Jamen, efter fyraften, der er rigtig mange af vores elever, dyrker jo sport. Rigtig mange af dem går i fitnesscenter. Nu her om sommeren, når græsset er grønt, så spilles der fodbold herude. Vi har aktiviteter 2 gange om ugen op i en sportshal heroppe. Og ellers så er vi rigtig meget sammen hernede i vores tv-stuer, her hvor vi også optager i dag. Kan du fortælle lidt om kønsfordelingen på skolehjemmet? Kønsfordelingen, den er cirka... der er måske 60% af dem er drenge, og det har noget at gøre med, at de uddannelser, vi ligesom har her på stedet, er der flere drenge. Men ellers cirka 60% drenge, 40 piger. Hvordan fungerer det, hvis man tilmelder sig en uddannelse på EUC Nord og er interesseret i at høre mere om muligheden for at bo på skolehjem? De fleste forældre vil jeg meget gerne se herinde sammen med de unge mennesker til en samtale, hvor jeg dels fortæller, hvem vi er, hvad vi står for, og få en forventningsafstemning med dem, hvad det er, vi gerne vil tilbyde deres unge mennesker. For det er det klart, når vi har et hus som det her, så er der også nogle regler, og der er nogle rammer, som de unge mennesker skal holde. Jeg kan i flængen nævne nogle af dem, at sådan noget som alt, hvad det hedder øl, spiritus og rusmidler, er totalt bandlyst, som den er også på efterskoler. Elever under 18 år, som vi har en del af, skal være inde her kl. 23 om aftenen. Og det er også derfor, vi har pædagogisk personale herinde, for at hjælpe med, at reglerne bliver overholdt. Hvad er det næste sådan lidt større arrangement, I har her på skolehjemmet? Det næste er, ikke så større arrangement, vi har, men det er en fodboldkamp mod en lokal efterskole, som vi er ved at stille op til hernede.
Nu har jeg fanget Niklas, som er elev på vores skolehjem, og jeg er selvfølgelig interesseret i at høre ham, om han kan fortælle så nogenlunde den samme historie om Erik, om at det faktisk fungerer rigtig godt med at bo på skolehjem, samtidig med at man går på erhvervsuddannelse. Niklas, hvilken uddannelse går du på? Jeg går som tømrer på Gennemfløb 2. Og hvordan kan det være, at du havnede på skolehjemmet? Det er fordi, jeg bor 2,5 timer herfra. Så var det en oplagt mulighed for mig at bo herude. Og det har du gjort siden hvornår? 5. januar. Hvordan er det at bo på skolehjem? Det er rigtig fint. Der er god fællesskab på. Ja. Hvor gammel er det, du er? 17 år. Så det er jo ret tidligt at flytte hjemmefra, kan man sige. Ja, det er det. Ja. Men det fungerer rigtig godt herude. Du tager hjem om fredagen og er hjemme i weekenden? Yes, og så er jeg igen klokken 7 søndag. Ja. Bor du på eneværelse? Nej, jeg bor sammen med min lillebror. Din lillebror bor her også? Okay. Hvad laver I sådan, når det er aften her på skolehjemmet? Jamen, samtidig er vi hernede i fællesstuen, eller to gange om ugen der også kan vi komme op i hallen. Eller så er vi nede på værelsen, men mest i fællesstuen, hvor vi er sammen med alle de andre. Og som Erik var inde på, så er der, I har simpelthen, der er sådan en assistent til hver aften. Ja, vi skændes jo nat inden kl. 11 hver aften. Ja, så der er styr på jer. Ja. Hvad bruger man ellers den assistent til noget? Jamen, man kan sætte ind og snakke med dem, eller så kan man bruge dem, hvis man har brug for lektier, matematik og sådan noget. Så kan vi lige hjælpe med det. Hvordan er det at gå eller bo samme sted, som man går i skole? Altså, hvordan fungerer det? Prøv at sige lidt mere om det. Jamen, det fungerer rigtig godt, synes jeg. Altså, du har ikke så langt i skole, du kan sove længere, og vi skal ned i kafeteriet have morgenmad, så er det ned og så skifte tøj, og så kan du bare gå direkte over på skolen. Hvad er det for en uddannelse, du går på? Tømmer. Ja. Og du er hvor langt i det nu? Så snart færdig med Gennemfløb 2. Har du en praktikplads? Ja. Og hvor er det henne, du skal i praktik? Maskineriet i Vorsø. Og det er tættere på, hvor du bor? Ja, det er 3 minutter fra. Hvad vil du sige til andre, der overvejer at bo på skolehjemmet? Ja, jeg vil sige, de skulle have prøvet det, fordi man bliver overrasket. Det er meget sjovt, at man lige sådan tænker første omgang.